Hej YouTube, her er jeg igen. Nu viser vi The Thunder Kings samlede fyrværkeri. Vi har fyret halvdelen af og sådan noget. Vi har for 7.800 eller havde. Vi har fyret rigtig meget af det af nu. Ja. Vi starter her. Et professionelt bomberør fra firmaaftalen.dk. Dem har vi 120 af. Og hvis I ikke tror på mig, så bare vent og se. Her har vi et raketsortiment, airkiller sortiment. 6 raketter, eller var 6 raketter. 4 tommer, ja. Og her har vi et lille raketsortiment fra T. Hansen. Nej, det er fra Japan fyrværkeri. Aalborg Fyrværkerifabrik. Der er masser af raketter, små raketter, store raketter, faldskærmsraketter og sådan noget. Så har vi turboraketsortiment, og der er virkelig mange raketter. Jeg håber ikke lige til dem. Der er 12 raketter i mange forskellige slags, mange forskellige farver og forskellige størrelser. Så har vi her resterne af noget blitzmix. Vi har en green bamboo. Så har vi T. Hansens rabatbomberør. Dem har vi 150 af. Og jeg filmer lige om lidt af dem, jeg siger, vi har mange af. Så har vi her kugleraketter. Et stort sortiment med kugleraketter, guldblitzbomberør og ja, batterier, turbo-batterier, og det hele er fra Aalborg Fyrværkerifabrik. Og så har vi her crackling balls, virkelig mange crackling balls, de fylder også med i de mix, du køber, og heksehyl, og resten af noget blitzmix, og thunderbolts, og masser af Thunder Kings. Så har vi herover vores flyvende kanonslag, som de kalder dem. Nogle virkelig flotte bomber, der også springer ned på jorden. Så har vi her Aalborg-hylet, Danmarks vildeste heksehyl. Har vi mange af, vi havde flere. Så har vi de der faldskærmsraketter. Så har vi Magnum heksehyl, og dem har vi også mange af. Jeg tror vi havde 20 pakker. Så har vi flere crackling balls. Og så har vi AirTag, raketter, 3 tilbage, jeg tror vi havde 6, flere faldskærmsraketter, sådan nogle blinklys, blinklys, og crackling balls, jumping jacks, og crackling balls, jumping jacks, AirTag. Og så heroppe har vi fontænepark. 6 stykker fontæner og 2 større fontæner og et Memphis batteri. Ja, så batteri, også et Memphis batteri. Og hvis I lover, at I ikke melder mig til politiet, så de sporer min IP, så har vi også det her. Et ordentligt stort kanonslag. Og svæver, der har højt bang. Dem har vi 18 af. Dem kan jeg ikke filme, for vi har født hele lortet af. Og så har vi klamme stjernekaster, som vi bruger, når vi laver vores hjemmelade. Så har vi, jeg tror vi har 12 heksehyl sortiment fra T. Hansen, og crackling balls, og romerlys, og der er alt dernede. Jeg tror, det var alt, hvad vi har herinde, var det ikke? Sådan godt og grundigt. Og så har vi vores hjemmelade. Starten på en hjemmelade. Ja, knaldsnor. Sæt den på pause. Ja. Okay, nu går vi ud og filmer resten af bombererne, så I kan se, hvis I ikke troede på, at vi havde 120 af den ene slags, og 150 af den anden slags. Sætter lige på pause. Okay, nu går vi ud. Lige så for, at mine forældre ikke ser mig. Okay. Pis! Okay, der er kun 6 kasser tilbage, men du kan se, der står 12 styk effektrør. Og her er der 6 af dem. Og så 6 gange 12, så kan du selv regne ud. Vi havde 10 til at starte med. Jeg kan prøve at finde. Her er der kasse til mig nu. Her er der 2 kasser fra T. Hansen batterierne. Bomberørene. Jeg kan vende at sige batterierne. Det er ikke for. Og nu åbner den. Jeg kan ikke få den op. Nå, vi kan ikke få den op. Vi havde 3 skruetrækker. Dem havde vi altså 3 kasser af, da vi kom. Men det har de. Det er der blevet fyret af nu.
Kom nu for helvede, mand. Nu flipper jeg helt ud. Kom nu, åbn den. Undskyld. Helvede. Kan I se noget? Kan I se noget? Er der noget? Det der skete, det var, at jeg brækkede min hånd. Okay. Den er jeg tror, der er 50 stykker. Ej, der er 60. Der er 60 eller 70 i hver kasse. Og der er 2 kasser her. Og så de andre. Så vi går lige ud og filmer nogle sådan. Og nu kommer vi ud og filmer nogle af vores batterier. Hvor er de? Okay, batterierne er den her var. Okay. Det er nogle lidt primitive ståle, jeg er på. Jeg tror, de er 3 størrelser for små. Og der brækker jeg om. Okay. Her har vi Houston batteri, T. Hansens største batteri. Så har vi St. Louis, også på T. Hansen. Så har vi Springfield, også på T. Hansen. Så har vi en powerbox fra firmaaftalen.dk. Det skulle være et virkelig vildt vinkelbatteri. Så har vi tom kasse og tom kasse. Og så har vi skrald, det kan I ikke se en skid af. Så har vi, her kan I se, kasse fra bomberør. Med bomberør, kanonslag. 2 kanonslag. Bomberør, kasse, batteri, fontæne, bomberør, kanonslag, batteri, fontæne, hækse, bomberør. Okay. Jeg får at vide, at vi skal stoppe. Bomberør. Jeg kan gå. Fuck, jeg brækker. Jeg tror, jeg brækker foden. Vi bliver lige nødt til at vise dem kanonslaget. Okay. Og det her må jeg ikke sige om til nogen, der bor i Vallensbæk. Vi har kanonslag, der er fyret af her. Fuck. Og der skulle gerne ligge helt til herovre. Nej, det kom til. Og det var ikke med vilje. Vi brød ind hos naboen i haven. Så skulle jeg blive nødt til at sætte den på pause. Jeg skal lige over et hegn. Fuck, hvor er det? Hun kommer. Nabo kommer. Fuck, man. Jeg bliver nødt til at løbe. Og jeg kan ikke løbe de her sko. Fuck. Vi bliver nødt til at stoppe nu.